Opgave i sprogforståelse af Camilla Bak Jensen. Jeg har udarbejdet følgende sætning. Caroline skal ud og ride på sine 2 fine og store heste efter skole. Hun har også en kat. Substantivet i denne sætning er heste, fordi du kan sætte en eller et foran i ordets korteste form, altså en hest. Verbet i denne sætning er ride, fordi du kan sætte at eller jeg foran, altså at ride. Der er også et adjektiv i sætningen. Ordet fine er et adjektiv, fordi ordet betegner enten en egenskab, en kvalitet eller en kvantitet. Adjektivet beskriver eller siger noget om substantiverne, altså fine heste. Der er også en artikel, også kaldet stedord, i sætningen. Ordet en, som i dette tilfælde hører sammen med substantivet kat, er en artikel, fordi det nærmere bestemmer bekendthedsgraden af substantivet kat. Artiklen en gør så substantivet kat bliver ubestemt, derfor er en kat ubestemt. Der er også en numeral i sætningen. Ordet 2 er en numeral, da ordet 2 angiver en mængde. Numeraler bliver delt op i 2 grupper, kardinaltal og ordinaltal. Kardinaltal angiver tallets mængde, mens ordinaltallet angiver tallets rækkefølge. Derfor er tallet 2 i kardinaltal. Der er også en korrektion i sætningen. Ordet over er en korrektion, fordi det binder ordled og sætninger sammen. De inddeles i 2 grupper, sideordnede korrektioner og de underordnede korrektioner. Da sideordnede korrektioner forbinder størrelser af samme kvalitet og fungerer som en slags lighedstegn, mens underordnede korrektioner forbinder en ledsætning med en hovedsætning, så er korrektionen og en sideordnet korrektion. Jeg har udarbejdet følgende sætning på dansk. Jeg vil gå ned i byen i morgen. I følgende sætning er verbet vil gå. Verbet kan kendes ved, at der står jeg foran. Verbets tid, også kaldt tempora, er futurum, som også kaldes fremtid. Verbets form er infinitform, derfor bøjer man hjælpeverbet i tid og sætter det sammen med en perfekt participium eller en infinit af hovedverbet. Verbets semantik og funktion, det er handleverber, og det er transitivt. Jeg udarbejder følgende sætning på engelsk. I run away from you. Verbet er run. Verbet kan kendes ved, at der står I foran. Verbets tempora er præsens, også kaldt nutid. Verbets form er første person singularis, også kaldt ental. Verbets semantik og funktion er det et handleverb, og det er transitivt. Jeg har udarbejdet følgende sætning på tysk. Er hatte ein Eis gekauft. Verbet er hatte gekauft. Verbet kan kendes ved, at man kan sætte ik foran. Verbets tempora er perfektum, også kaldt for nutid. Verbets form er infinitform. Verbets semantik og funktion er tilstandsverbet, og det er transitivt. Jeg har udarbejdet følgende sætning. Katten spiser leverpostej hver dag. Subjektet i sætningen er katten. Verballedet er spiser. Objektet er leverpostej. Og adverbialledet er hver dag. Verbets funktion er transitiv. Jeg har også udarbejdet følgende sætning. Manden har opereret hele dagen, fordi han er læge. Subjektet i sætningen er manden. Verballedet er har. Subjektsprædikatet
er læge og adverbialleddet er hele dagen. Verbets funktion er transitiv.